Vi er Bench, et dansk rockband. Hvad er dit bedste barndomsminde? Jeg kunne rigtig godt lide at spille guitar i min baghave for mit marsvin Speedy. Hvad er en konkret ting, som inspirerer dig? Nogle gange læser vi bøger sammen, som vi bliver inspireret af. Hvem er din favoritartist? Vores favoritartist kollektivt er Fontaines DC. Hvad er din guilty pleasure? Taylor Swift. Jeg kan godt lide at spille guitar for mit marsvin Speedy. Og Speedy lever ikke længere. Så 3 ting, du ikke kan leve uden. Vand. Mad. Søvn. Ja, og ilt. Rock and roll. Øl, guitar og min kæreste. Hvis dere kun kan spille en av låtene deres for resten af livet. Fall Behind. Alle er enige? Ja, det tror jeg. Bloody Feeling. Og sidste ord. Pre-save, watch you go. Like and subscribe.